Når du er logget ind som kunde på Solars webshop og klikker på funktioner, har du en hel række muligheder inden for services og teknisk support hele døgnet. Du kan for eksempel med et klik på Solarskolen hurtigt finde et kursus, som passer lige netop til dit behov. Du kan også finde de seneste udgaver af Solar Plus-katalogerne. Hvis du klikker på Solar Sikring, kommer du ind på Solar Sikring 24/7 teknisk support. Her kan du finde software, manualer og brochurer, som du kan downloade. På alle siderne kan du klikke på abonner på nyheder på denne side, så modtager du en mail, når der er nyt. Der ligger også videovejledninger på f.eks. opsætning af centraler. Kig på en PowerMaster 10. Det er en ny central fra Visonic. Er du ude i marken, kan du selvfølgelig også bruge en tablet eller smartphone. Med Solars portalløsning 24/7 har du altid teknisk support lige ved hånden. På PC, tablet eller mobil i alle døgnets 24 timer, 7 dage om ugen. Solars sikring 24/7 teknisk support.